Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne sko fra Primigi. Her vil jeg en rigtig flot sko lavet i den her helt duesgrønne farve. Den er lavet i skind, og der er også ruskens detaljer rundt omkring. Meget fin med nitter ned foran. Skoen her har tre velcro-remme, så den er nem at komme i, nem at justere, og indvendig er den foret med skind hele vejen ned, og den har endda også aftagelige indlægssåler i skind. God fast hælekappe her, og gummisåler nedunder. Selvfølgelig sølvfarvet, super smart, meget fleksible og bløde. Skoen her har også støddæmpning under hælen. Har lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.